Min tid var der jøder. Masser af dem, men jeg er ikke jøde. Men så blev de udslettet du er ikke alle jøde. sammen. Så du er Resten simpelthen... er uddøde Jeg tror, det var et æble. Tror jeg. Du er simpelthen, ja. Der er ikke nogen af jer, der er nazister, vel? Nej, okay, måske hende der er muslim. Okay, vi har simpelthen en nazist her, og en... Har I en god dag? Nej. Jo. Okay, så jeg sætter en fluebane op for. Laver jeg en bestemt kolonne for Sham. Og hun får bare... Min tid var der Hun får bare jøder. kruseduller. Men de blev jo udslettet, altså. Tror jeg. Japanerne. Resten er uddøde. Jeg har faktisk noget fakta her, som ingen forklarer. Han har faktisk noget fakta. Ja. Japanerne var med faktisk med i en verdenskrig. Ja, det ved du. De var faktisk det virkelig var en krig ude i Stillehavet. Og de bombede på El Harbor og sådan noget. Angreb USA! Ja, de angreb USA. Var det 6 Han er millioner japaner. jøder, der Han er japaner. Hvor mange var det, der døde? Det er en infiltration. Vi har simpelthen en jøde, en japaner og en nazist. Jeg er ikke en nazist. Det er noget af en verdenskrig.